Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en Sådan laver jeg musicals. Det første, jeg vil lave, det er en duet med min veninde Stine. Jeg vil gøre, at jeg laver en video selv med håndholdt kamera. If you like the way you look that much, so maybe you should go up closer. Og nu vil jeg lave en video, hvor jeg bare står med ikke håndholdt kamera. Og det var så den, Sådan laver jeg musicals. Hej hej, og ses i min næste video.